Velkommen her på Viborg Gymnasium og HF's hjemmeside. Velkommen til en skole, som tager det, at man skal trives for at blive dygtig, meget alvorligt. Det betyder, at alle vores lærere arbejder seriøst med, at man ude i klasserummene har nogle gode relationer. Både imellem eleverne, der udvikler nogle kammeratskaber, men også imellem eleverne og lærere, sådan at man bliver mere fri i undervisningen. Det betyder, at man som elev tør stille spørgsmål, man tør blive nysgerrig, og man er ikke hele tiden bange for, at hvis man svarer forkert, så trækker det ned i karakteren. Derfor vurderer eleverne her på Viborg Gymnasium også, at undervisningsmiljøet det er helt i top. Jeg vil gerne invitere til, at I kigger rundt på vores hjemmeside, dykker ned i nogle af vores specielle tilbud, og ellers kommer og får en rundvisning og mærker det dejlige miljø, vi har.